Nå, det er der ikke nok at ved. Vi kunne have angrebet dem, men vi kan ikke vinde hver gang. Lad os prøve at køre videre og se, hvad der sker. Vi har 4 benzin tilbage. Det er ikke så godt. A few crumbling walls break the monotony of the desert dunes, presumably the ruins of some shepherd's huts that were abandoned many years ago. Nå. Der var ikke noget. Vi har kun 4 benzin tilbage. Nu har vi kun 3 tilbage. Så skal vi nok gå. Oh, an excavation site. Using the surrounding rocks as cover, you make your way to the enemy camp. A large unit of German soldiers have begun excavation here. They are uncovering a buried temple entrance. You debate whether to risk an attack. Skal vi angribe, eller skal vi... Jeg tror, vi bliver nødt til at angribe og se, om vi kan vinde en kamp. Jeg ved ikke helt, om man kan save, eller om den gør det selv, eller... Det må vi finde ud af efterhånden. Det kan være, at jeg dør, og så må man starte forfra, men sådan er det jo, man spiller indtil man lærer det. Okay, så vi har... En soldat og en soldat og en hund. Hvor er de henne? Den er helt deroppe, hunden. Og hvad med den her soldat? Han er der. Og der står en soldat der. Okay, hvis vi nu stiller os bag ved den her, måske. Vi kommer her i jeepen. Kan jeg stille mig her? Det kan jeg godt. Okay. Jeg gider at gøre det her, ven. Men så bliver jeg nødt til at prøve at bruge min shotgun. Nå, den laver den der cone, det er rigtigt. Nej, lad os bare skyde ham. Hvor meget health har han? 34. Kan jeg gå op? Og det er ham derovre, jeg har nu. Hvad har han? Burst fire. Ah, okay, så kan jeg vælge, hvordan jeg vil burst på den der. Okay, lad os bare skyde ham almindeligt. Okay, det døde han af. Det var godt. Ikke at jeg kan lide at myrde folk, men nu er de jo fjenderne i det her spil. Og nazisterne, de er nem fjende at vælge i spil og sådan noget, fordi vi kan alle sammen blive enige om, at det de gjorde var en skidt ting. Så lad os prøve at se, at de kan komme deroppe fra. Så hvis jeg nu stiller mig her ved teltets indgang, og så kan vi tage ham her. Hvor skal han gå hen? Der var en hund her et eller andet sted. Hvor var den var hen? Der er en mand der. Hvis jeg går herhen, må jeg så kan skyde ham. Lad os prøve at se, hvad der sker. Kan jeg skyde ham? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke skyde så langt. Okay, jamen så må vi jo... Low profile, så kan jeg gemme mig. Men jeg tror ikke, der er nogen, der kan komme. Men det kan være, han kan gå herom og skyde. Lad os prøve low profile og bruge en af hans focus. Lad os se, hvad der sker. Sådan. Så putter han sig ned på jorden eller gemmer sig. Jeg ved ikke helt, hvad han gør. Okay, nu kommer hunden. Og der kommer en hund mere, fordi de hørte skud. Går ud fra, at de ikke kan lide. Og manden, han kommer løbende. Og der kommer en mere deroppefra. Han skød mig, den bastard. Hvor er han at skyde igen? Okay, der er nogle hunde her. Så vi har en gut deroppe. Se, han er taget skade. Jeg kan sikkert repair på ham nu. Hvis jeg skyder på ham nu, hvor meget skade har jeg så? 68% for at nakke ham. Lad os prøve at se. Det døde han ikke af. Pokkers. Lad os prøve at løbe herover i sikkerhed for nu. Og skifte til den anden. Og så lige se, om han kan... Han kan ikke skyde så langt. Åh, Ness. Hvad er det, han har? Det er, fordi han har den der shotgun. Det er måske ikke en god ting. Vi kan løbe derop og stab ham, men så tror jeg, at vi bliver angrebet af hunden. Ja. Hvis nu går et skridt, kan vi så skyde ham derfra? Måske her. What? Jeg missede med en shotgun på 5 meter. Au. Dumme hund. Hvor skal han hen? Løber han væk? Au. Åh, din bastard. Det går ikke så godt for mit hold her. Nå, jeg tror, vi bliver nødt til at stabbe den hund der. Sådan. Og så bliver jeg nok nødt til at løbe herover. Ham her, han bliver nok nødt til at... Hvad er det der? Burst fire action. 2 bravery. Jeg kan kaste en granat derned. Lad os lige... Hvad står der nu? One shot killer. Nå, okay, jeg har åbenbart slået 10 enemies with one shot kill. Okay, hvad kan vi gøre? Low profile. Skal vi prøve det? Lad os prøve det, så vi ikke dør. Brug noget bravery.
Au, din bastard. Hvem er det, der kommer der? Det er en mere. Okay, jeg er ikke så god til det her endnu, at stille mig gode steder bag. Sådan. Men det er der ikke lige nok af ved. Han der, han har det ikke så godt. Så hvis vi nu løber... Kan vi løbe op? Løber. Hvis nu løber... Undskyld, jeg taler aarhusiansk. Det kan være, jeg kan bare slå ham. Åh, jeg har ikke mere ammo. Jeg skal huske at reload. Okay, så hvis nu... Hold da op. Okay. Hvem var det, der skød på mig? Det var ham deroppe. Kan jeg skyde tilbage igen? Shotgun blast. Jamen, den rammer jo ikke. Knife attack. Bleed. Okay, lad os løbe herop. Og så se, om vi kan få ham til at bleed ham her. Hør! Godt klaret, du hoppede over en tynde. Okay. Så vandt vi. Reload all weapons. Ja tak. Back to map. Lad os se, hvad vi får. You can use medkits. Nå, vi fandt ingenting, åbenbart. Hov. Eller gjorde vi? After defeating your enemies, you explore the temple. What were the Germans looking for here? You soon find a deep shaft that leads into the interior of the ancient building. You lower yourself on ropes. After a brief underground exploration, you reach a chamber decorated with hieroglyphs and wall drawings. The Germans have smashed various stone chests and have begun setting up their metal crates. However, they have not yet managed to transport their find. Okay, så vi får en papyrus. Okay, og vi får en en eller anden skål. Det er ting, vi kan sælge det her. Petroleum. Benzin. Det var rigtig lækkert. Nice. Okay, continue. You take a look around the vault, but you cannot find anything of importance, so you continue your journey. Okay, så vi fandt nogle sager. Lad os se. Var det ikke noget med, at vi skal... Ham her skal vi heal. Det er repair kit. Kan vi bruge den på... Så reparerer vi hans, og så kan vi bruge den på ham der og reparerer hans ting. Han har ikke noget bravery, og han trænger til at blive healed, men jeg har ikke nogen healing ting. Har jeg det? Shotgun shell? Nej. Og jeg kan ikke bruge den der... Jeg ved, om jeg kan level op på et tidspunkt. Det ved jeg faktisk ikke. Nå, væk med det der. Ud. Close. Look. Lad os se, hvor langt vi kan komme. Oh, jeg har egentlig ikke prøvet at trykke på den der endnu. Jeg ved ikke, om den... Go for the options. The village was... A deserted village, har vi fundet nu. The village was obviously abandoned years ago. It's well silted up. The roofs of the huts are falling in. You search the huts in vain for anything useful. Der var ikke noget her. A loud call makes you jump. Miguel is standing in the courtyard of the largest house and is waving you over excitedly. On the ground in front of him you see a stone slab with an iron ring in its center. Possibly the entrance to a cellar? Skal vi åbne den, eller det kan være, der kommer forfærdelige ting op? Ja, lad os prøve, vi eventyrer her. Gamble. Brute. Okay, så hvis vi havde en karakter, der havde brute strength, så kunne vi flå den der op. Lad os prøve at hive i den og se, hvad der sker. Try as you might, you cannot budge the massive stone slab. Frustrated, you leave the village. Okay, så vi kunne ikke åbne den, fordi vi havde ikke den skill. Hvorhen var der en merchant hen? Kan jeg trykke at køre herhen? Det kan jeg godt, men jeg bruger 5 benzin. Der tror jeg ikke, jeg har nok benzin til. 1, 2, 3, 4 benzin, hvis ikke vi kan tage nogle sideture her. Lad os prøve at se, om vi kan komme ned sammen med Morten dernede. A fortified camp. The desert camp ahead of you is stacked with crates and fuel containers. You also see some trucks and jeeps nearby. There's no doubt about it. You have found an important German army supply dump. There's minimal activity in the camp. It's quite possible that you could reach the supplies unseen. Let's prøve at sneak up. Det er et gamble. You move forward carefully, using whatever cover you can find. You soon reach the supply dump, but as you are about to search it, you hear somebody clear their throat behind you. You turn around in dismay. You have been discovered by the camp garrison. De opdagede os. Nå, hvis de står sådan der sammen, så kan jeg måske bruge en håndgranat på dem. Det ser ud som om de stod lige her alle sammen. Lad os se.
Jeg går ud fra dem med de røde på, der det ikke er vores. Det er sikkert sådan en værmagt. Ja, fordi de har sådan... Det er også det, de flager der. Det er så deres udgave af. Så der står en soldat der, ser det ud til. Der. Hvor er den næste henne? Der står en derop. Og der, hvorfor er de sådan spredt ud over det hele? Okay. Nå. Der stod en dernede. Så hvis vi nu stiller os her, så kan jeg måske skyde på ham der. Og den anden, hvor skal han stå henne? Jeg ved ikke, om jeg kan skyde hen over det her. Hvis nu stiller ham der. Okay. Hvem har vi nu? Vi har... Ham her. Kan han skyde derovre? Det kan han godt. Jeg tror ikke, jeg har brugt at prøve at bruge en håndgranat endnu. Lad os prøve at bruge en håndgranat. Okay, det fik ham. Det var godt at vide. Og der er bare en mand hernede. Jeg ved ikke, hvor den sidste er henne. Hvor kan vi løbe i skjul? Jeg kan komme forbi der, så der er en passage der. Hvor har vi... Det kan være, at vi står fint i skjul her. Måske her. Så kan være, vi kan lave backup til ham. Tag ham her. Hvad kan han gøre? Han kan... Jeg kan knife attack ham her. Lad os prøve at løbe om på den anden side af ham. Og så håbe på, at han ikke overlever. Og så knife attack ham der. Det døde han ikke, han har 2 hitpoints tilbage. No. Se, nu fik jeg en bravery tilbage, fordi jeg gjorde en ting, der gør, at jeg føler mig brave. Det lykkedes for mig. Don't do it! I'm too young to die! Au. Og ham der, han løber væk. Ha! Undskyld, jeg er stakkels høre. Jeg var glad for, at han missede mig. No! Okay, det var godt, han missede også mig. Det er stadigvæk easy her, så det er nok derfor. Nå, ham deroppe, han, jeg har ikke noget healing-ting. Jeg har min pocket knife og min shotgun her, gå ud fra. Hvad sker der, hvis jeg skyder på ham? Det kan jeg ikke. Okay, hvad med ham heroppe? Hvor løb han hen? Han står der. Jeg kan løbe herop og skyde ham i ryggen, måske. Det er måske ikke så sødt gjort, men... Hvor meget skade gør den? Den gør 34. Jeg tror, jeg bliver nødt til at løbe herop og nakke ham. Ham der, han kan gå derop og skyde lige opad, så det er måske ikke så godt. Hvad hvis vi løber herover? Og så skyder på... Det kan jeg ikke. Det var flot. Jamen, så lad mig give low profile, når jeg nu kløder det. Han kan ikke skyde så langt med sin shotgun, det havde jeg glemt. Okay, ham her, hvad kan han gøre? Kan jeg løbe herned og skyde hen over den væg? Det ved jeg faktisk ikke. Lad os prøve at se. Sådan, 100%, det kunne jeg godt, men han døde ikke af det. Ikke så godt. Don't evade! Ha! Mist, siger han. Så fik jeg et bravery træ, fordi jeg evadede. No! Don't kill my dude! Okay. Han er mere heldig, end han har brug for at være ham her. Men jeg tror, vi bliver nødt til at... ikke der. Hvad nu, hvis jeg vil gå? Walk. Nå, det er fordi, den er forkert, jeg har markeret. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå hen og få ham her. Stab ham der. Sådan. Så fik vi vores bravery tilbage. Der står en dernede og skyder på os. Jeg tror, vi bliver nødt til at løbe rundt her. Og så nak ham derop. Fordi vi kan ikke, det går ikke det her. 38, det er jo godt skud. Okay, hvad gør den sidste så? De er modige, må man sige. Au. Åh, din bastard. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal heale dem. Hvor skal vi gå hen? Herop måske. Meget he-man-agtigt job. Og det døde han ikke af. Så har vi ham herop. Så må han gå herned. Jeg reloader sin kniv i nakken på ham der. Jeg beklager, men du skød på mig. Det kan jeg ikke tillade. Okay, reload all weapons. Ja tak. Back to map. Okay. Godt. Fortified camp. Lad os se, om vi finder noget. Reveal all items. 19-30, den er ikke bedre end den vi har. Det er noget vi kan sælge. Flere håndgranater og noget benzin. Nice.
Vi har ikke fundet nogen healing dimser endnu. Prøv at se, hvor skidt vi har det. Vi skulle nok have købt en healing dims. Repair kit. Har vi flere af dem? Vi har ikke flere repair kits. Og vores mænd, ham der, han har det virkelig skidt. Det er ikke så godt. Kan jeg save egentlig? Nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg går ud for, den saver hver gang. Lad os starte et spørgsmålstegn. Det kan være, det er noget godt. Det kan også være, det er skidt. Og nu har vi mere fuel. Så lad os prøve at køre over og se, hvad der sker herovre. Hello. Deserted village. Even from a distance, you can tell that something is wrong in the village ahead. A ghostly silence lies over the place. The huts seem deserted and there's no trace of any inhabitants. The desert wind carries the bleating of a stray goat somewhere in the distance. You swap nervous glances. What happened here? Explore? Eller forsøg at regne ud, assess the situation, eller leave? Lad os prøve at explore. Der er døde mennesker over det hele. Det ser ikke godt ud. Der er sket noget forfærdeligt her. You decide to investigate the mysterious village. You do not find any survivors. The bodies lie in the sand, lifeless, but with no signs of what might have killed them. Udover blodet over det hele, åbenbart. In the center of the village, you see a Wehrmacht jeep surrounded by the bodies of several soldiers. Next to the car, you see a pit that the Germans must have been excavating. The tip of a black obelisk protrudes from the sand. There's a strange smell in the air as you start to cough involuntarily. Nu har jeg fået en bloody cough, åbenbart. Fedt. Det var ironisk. Suddenly, Miguel collapses. His breathing rattles as bloodied mucus runs from his mouth and nose. Alarmed, you help him to his feet and quickly leave this perilous place. Okay, så de fandt noget skidt, og nu fandt vi det også. Det var fantastisk vejr. Det var Miguel, der havde en bloody cough. Har han stadigvæk det? Ja, han har stadigvæk en bloody cough. Vitality. This is a temporary perk that only lasts until the end of the adventure. Oh, wow, tak. Survivalists. Big Game Hunter. Received damage. Okay. Vi kan stadigvæk ikke heals. Det er ikke så godt, det her. Skal vi herned? Vi er snart ikke mere fuel. A German army camp. You spot a troop of German soldiers who have set up camp here. They do not seem to have noticed you yet. 1, 2, 3. Jeg tror ikke, at vi skal begynde at angribe dem lige nu. Vi har det ikke så godt. Lad os se, om vi kan komme ned til Morten hernede. A military camp. You peer carefully over the ridge of the dune. A large unit of German troops are camped just beneath you. They have secured their camp with sandbags and are patrolling the grounds. Further back, you can see the military jeeps and stockpiles. You look at each other. This won't be easy. Halt. Jeg tror, hvis jeg skyder ham der, så kommer de myldrene ud her, så ender vi med at dø. Så jeg tror ikke, vi skal forsøge det der. Men lad os prøve at gå herned. Vi har masser af ammo. Vi har kun to fuel tilbage. Lad os prøve at se, hvad der sker. Og jeg kan ikke heal min ene mand. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis han dør. Somewhere in the desert, you see the fortified base of the excavation regiment southwest on the valley plain ahead. You have finally reached your goal. As you are considering how to make it through the heavily guarded entrance, you suddenly spot a lone Wehrmacht jeep approaching your vehicle. You hide behind the rocks and wait for the patrol to disembark. Then you take them by surprise and tie them up. A short time later, you drive into the German camp wearing borrowed uniforms. The bored-looking sentry waves your Wehrmacht jeep through with barely a glance. So far, so good. Så vi slog nogle soldater ned og huggede deres tøj og deres jeep, og så kører vi ind i kampen forklædt som tyske soldater. Disguised as German soldiers, you search the camp complex. Morten must be here somewhere. Your hearts race as you pass unnoticed through the crowds of enemy soldiers. Så nu går vi rundt derinde. You suddenly notice a small motorcade setting off. As it drives past, you spot Morten in one of the cars. You immediately jump into your captured jeep and tag onto the end of the convoy as it exits the camp and heads into the desert. Så vi finder Morten, han er på vej ud. De er ved at køre ham væk i en jeep, så vi følger efter. After a few miles, the convoy stops at a smaller auxiliary base. You see Morten being led away. You don't have much time. Your friend's execution is imminent. Så han er sat op til sådan en skyde. Ja, han skal skydes. Suddenly, you hear a shout.
You've been discovered. You look at each other with grim determination and load your weapons. This is it. Det er så åbenbart den sidste kamp. Okay. Hvor er... Jeg går ud fra det der, det er Morten, der står der. Det ved jeg ikke helt. Kan vi se? Prøv lige at se, hvor mange der er. Okay, så der er en hund der. Og en hund deroppe. Og en mand, vi ikke ved, hvor er. Og en mand der. Og en medic. Det er en medic. Ham bliver vi nødt til at nakke. Jeg tror, vi bliver nødt til at starte med at nakke medicen. Fordi ellers tror jeg, han går rundt og healer dem alle sammen. Jeg kan ikke gøre ret meget. Jeg har ikke noget, nogen hitpoints. Jeg tror, jeg bliver nødt til at få ham til at bleed. Han er godt nok medic, men... den der barrel lyser. Jeg ved ikke, om det betyder, at jeg kan skyde på den, eller hvad. Lad os prøve at løbe herop. Jeg er nødt til at fjerne den her medic her. Yikes. Okay. Jeg kan ikke reload. Der er ikke andet at gøre, og vente og se, hvad der sker. Don't kill me, please. Så tror jeg, han får en bravery. Jeg ved det ikke helt. Nej, det er, hvis han er Vader, jeg tror, han får det. Hold da op. Okay. Jeg har en mand derovre. Kan jeg skyde på de der? Det kan jeg godt. Hit chance 100. 48. Så jeg kan skyde på tynden, så går ud fra, at den springer i luften. Men jeg sidder lige ved siden af en tynde, så det er nok ikke en god idé. Kan vi have, at vi skal flytte ham her? Han kunne godt bruge noget hjælp, mener han. Okay. Hvad gør vi her? Jeg tror, vi løber ham lidt væk og lader de andre komme tæt op på. Sæt dig derover og... Kan han skyde herfra? Det er, han kan slet ikke skyde så langt med sin shotgun. Er det ikke ham, der har sig? Oh. Okay, lad os tage ham den anden i stedet for. Og jeg kan ikke skyde på den derhen, kan jeg? Ej, jeg skal tættere på for at skyde på den. Og der står også en mand der, men han er ved en grøn tynde, så det duer ikke. Lad os prøve at løbe. Jeg skal prøve at løbe herover. Han er lige deroppe, så det duer ikke. Vi skal heller ikke sætte os ved siden af den tynde. Vi skal have ham derovre. Kan jeg løbe herned? Så kan ham deroppe se mig, det er ikke så godt. Måske herover. Nice. Okay. Nu står jeg godt nok ude midt i det hele, men det er der ikke lige nok at være. Jeg har det mindste full health. Nej, hun! Nej, au! Hold op! Voksen, hunden bider mig. Det må den ikke. Au. Åh, din bastard. Og nu kommer de der også. Okay. Men nu har vi to fjender ved siden af hinanden her. Har ham der ikke? Det er ham her, der har håndgranater, er det ikke? Jo, han har håndgranater. Så hvis nu sidder en håndgranat der. Hvis jeg løber væk med ham her. Herover måske. Kan jeg kaste en håndgranat så langt? Måske. Der. Åh, det hjælper absolut ingenting. Okay, så blev vi så kloge. Og ham her, han har en shotgun. Og nu står han ude i det åbne. Det er ikke så godt. Det går ikke så godt for mit hold. Det kan være, vi skal løbe hernede og gemme ham. Så hunden, den løber måske udenom. Kan jeg skyde på... Jeg kan heller ikke skyde på den der. Jeg ved godt, du kan bruge noget hjælp. Jeg har ikke mere hjælp at give dig. Jeg er en klovn til det her spil. Lad være med! Au. Det er ikke så godt, det her. Oh. Og han stiller sig ved siden af tynden i det mindste. Han stiller sig der, han. Lad os se. Er en af dem død, eller hvorfor kan jeg ikke skifte til ham? K.O., han er knocked out, så jeg har kun ham her, der ikke har det ret godt. Det er ikke så godt. Der. Det døde han ikke engang af. Okay, jeg tror ikke, vi klarer det her. Lad være hund. Nej, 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 nej. Don't do it.
Uh-oh. Defeat. Hospitalized. Back to map. Hvad sker der så nu? You did your best, but in the end the enemy won. Someone else will have to save Morten from his fate. Åh. Nå, så er det vi slagtede, eller ikke slagtede, vi nakkede 12 soldater, 6 hunde og en medic. Vi får noget XP. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge de her XP til. Der er nogle stats her, nogle valuables. Back to menu. Lad os prøve at se, hvad der sker. Pursue a new adventure. Lad os se. Hvis vi ser den her igen. Select. Unit hospitalized. Recovers after this adventure. Eller jeg kan heal ham, hvis jeg har 500 penge. Det har jeg ikke. Okay. Okay, lad os prøve at gå tilbage. Og så tror jeg, at det jeg kan gøre, det er, at jeg kan lave en ny profile. Så får du dem alle sammen tilbage. Så hvis du fejler, så kan du prøve igen, kan man sige. Men det var Pathway. Jeg håber, I kunne lide det. Tusind tak, fordi I kiggede med. Pas rigtig godt på jer selv. Spil der på Steam. 14 euro. Det kom i den 11. i 4. 2019. I dag er det den 12. i 4. Så ja, pas på jer selv. Hej hej.